Sisos hold, der har scoret point. Og til gengæld så har de to topscorer med henholdsvis, eller med begge med 16 point. Det er Damon Smith og Mickey Dennis, der har noteret sig. Brassers, eller selvfølgelig Cruel her, forsøger udefra. Brassers har vi her. Og Rønholdt her, som fik det sidste skud i tredje kvarter. Ja, spørgsmålet er, hvem der den tæller. Det gør den ikke. Der er angrebsvejen. Ej, det forstår de ikke her i Næstved, at der ikke skulle være point her. Og så er de klar med en dobbelt indskiftning her efter 20 sekunder. Vi så Walker og Joe Benjamin, der stempler ind her. Men altså bolden på Sisos hænder nu her. Og det er interessant at se, hvordan den her fjerde quarter forløber. Det gælder vel om at holde Mickey fuldstændig væk, og nu er han jo, kan man sige, er han helt væk. Til gengæld så kan de ikke rigtig stoppe Damon Smith her, der endnu en gang sender to point i. Og han er altså blevet varm her efter en lidt sløj start på kampen for hans vedkommende, men han har i den grad taget revanche her på det seneste. Joe Benjamin. Jeg ved ikke helt, hvad han skal gøre ved den. Murphy, 10 sekunder tilbage, eller 5 sekunder tilbage. Og der har de heldet på deres side næste, og så udligner han Alex Murphy. Han får i hvert fald sat sin forsvar af på en ret effektiv måde at trække op til skuddet. Rigtig flot scoring her. Murphy, han er nu op på 8 point, tror jeg det er. Der bliver svaret igen med det samme fra Sisus side af. Damon Smith, han er altså brandvarm lige nu. Først laver han 2 point ned i den anden ende, og så er han tæt på at skille bolden. Men Nasser Brassers her. 2 point. Det er spændende at se, om der er et af holdene, der formår at rende fra det andet her i løbet af 4 quarter. Ja, der er i hvert fald fejl på scoringsforsøget her. Der er jo han sådan nede, Caleb Walker her, vi ser ham nede med nummer 6 i billedet her. Han mener altså selv, at han burde have lagt den der i kurven, og han har haft mulighed for at lave 3 point på det her spil. Nu kan han max få 2, men måske også lige så vigtigt, så er Damon Smith nu oppe på 4 fejl. Altså topscoren for Sisu skal ikke lave mere end en fejl, og så er han udelukket for resten af kampen. Ja, det er forholdsvis tidligt her i fjerde kvarter, at han er i fejlproblemer. Men Sisus har fået lov til at blive på banen. Jeg ved ikke, om Sisus coach ikke rigtig har registreret det. Eller også så har de bare ikke rigtig andre, der er de ikke den bredeste bænk, de har siddet dernede. Og Sisu får altså bolden her, tror jeg. Ja, det gør de også. Det er i hvert fald ikke det, som næstespillerne troede var meningen. Men altså, Caleb Walker, han har ikke været super skarp på straffekassen i dag. Kun ramte 6 ud af 10. Og man kan sige, havde han ramt alle sammen, så havde de været foran med 5 point. Fejl dømt på Joe Benjamin. Og det betyder altså, at han er på 3 fejl nu. Her er med Seko nede fra Sisu-lejren, og han tager altså Damon Smith ud nu. Og det er måske som konsekvens af, at han er i fejlproblemer. Og ind i stedet for ham, ja, der får vi Roskas Garlakus. Ja, nu skal jeg huske at udtale ordentligt. Ja, jeg tror, det var tæt på. Ja. Garlauskas er det nok nærmere en spiller, som formentlig ikke havde fået specielt mange minutter, hvis
Damon Smith han ikke har været i fejlproblemer. Og sammen med Joe Benjamin altså sin fjerde fejl op. To meget hurtige fejl, og man kan sige i den kategori, der hedder, ja. Og, og der bliver Jeff altså nødt til at handle, og det gør han prompte og sætter Mads Blok på banen. Ja, det er altså konsekvenser, når man kommer i fejlproblemer. Hvis den skulle være tæt til allersidst, så gælder det om at have de allerbedste på banen. Og Mads Blok træder altså ind i stedet for. Det er ikke noget helt dårligt byt, som Mads Blok har spillet i dag. Otte sekunder tilbage på skuduret. Ja, men de er ikke travlt. Nej. Philip Jørgensen. Ja, det var en rigtig afslutning her. Det er ikke en mand, som scorer mange derude fra. Så det var også sådan set godt nok. Og næste at lade ham beholde bolden. De fortsætter dog Siso ved at presse højt. Og det bliver en Siso-bold, den der. Og det forstår de ikke, og Jeff Cortina, han ser altså også noget undrende ud her. Ja, de mener lidt, de bliver bortdømt lige nu, Næstved-folkene. Der er i hvert fald en 3-4 kald, der er gået den forkerte retning i forhold til Næstved. Skridtdømt på Philip Jørgensen her. Vi får lige langsom gengivelse her. Ah, det er svært at se på de her billeder her, men... Næstved har bolden nu, det kan man i hvert fald konstatere. Jeg skal selvfølgelig huske at informere om, du kan livebette på kampen nu her, hvor det rigtig snapper til. Ind på danskespil.dk. Vi har fået Stian Mjøs på banen igen. Og spørgsmålet, han får, har selvtilliden? Han træder lige to skridt ind, og så tager han et skud, der er lidt mere presset, end det han ellers ville have taget. Mikkel Dennis i den anden ende. Altså, det er mere det, han skal have af chancer. Philip Jørgensen. Det duer ikke, han står ude og prøver at skyde træer i. Brassers. To point, og så har vi næste foran. Et point her. Brassers, som spillede sin anden sæson i Næstved og kom til for BK Amager. Hvor han dengang var den tredje mest scorende i rækken, men har altså ikke helt formået at udløse det potentiale her i Næstved. Det er flot, Mads Blok. Kom op og... Ja, fejl dømt på Mads Blok. Nej, jeg tror, det er Sisus nummer 12, Philip Jørgensen, der får sin fejl her. Ja, den er vist god nok. Og dermed Næstved bold, men de tager alligevel time-out til på Næstved. Vi skal sørge for at tage momentet, som vi havde i første kamp. Og spørgsmålet er, om de har luft til det, Sisu. De spiller på meget få strenge. De har en mand inden, som har fire fejl, som måske betyder mere for Sisu, end Joe Benjamin gør for Næstved lige i øjeblikket. Der er erstatninger til Joe Benjamin. Det er der altså ikke rigtigt til Damon Smith. Og nu stiger stemningen også her i Næstved, og der er endnu en turnover for Næstved. Helt uprovokeret smider de bolden væk, og så er bolden altså på Sisus hænder. Michael Vincenz har vi fået ind igen her. Og også Damon, på Mickey Dennis her. Damon Smith har vi også fået ind igen, der render rundt med fire fejl. Alex Murphy, der bliver dømt fejlen på den her. Men altså en vigtig indbyrdes kamp, vi har gang i her. Altså vinder Næstved, ja, så kommer de op på siden af Siso. Og vigtigt er det også at huske på, at Næstved har brug for den her sejr over Siso, fordi ellers så står den altså 2-0 til Siso. Og bedst ud af tre kampe, uanset hvad tredje kamp bliver for Siso, får Næstved, hvis de skulle ende af point, når tabellen bliver gjort om.
Intens her. Der er måske plads. Mickey Dennis. Det er lang tid siden, vi har set noget til ham, men her hiver han altså lige et andet one-spil op. Ja, det er Stian Mørs, der begår fejlen, og han er altså nu også i fejlproblemer og har fire fejl. Men det ser ud til, at Jeff Cortina, headcoachen nede ved Team Fone Estved, han spiller videre med ham. Jeg tror, at Jeff han tænker, nu må det bære eller briste for Stian Mjøs, og nu må han melde sig ind i kamp, hvis han gerne vil være med, og skulle han få fem fejl, så fred være med det. Altså har de heldigvis kvalificerede folk, de kan sætte ind i stedet for ham. Og der ville de gerne have haft en fejl dernede i næste folkene. Ja, nu skal han til at passe lidt på Brassas, fordi han... han rokker sig over alle kampe, eller alle kaldene, og der var han meget tæt på at få en teknisk fejl. Det er dumt på det her tidspunkt. Damon Smith sender to point i, og nu har de altså et forspring på to boldbesiddelser. Siso, fire point oppe lige nu. Mjøs her, skal vi se noget for ham? Ah, det har ikke været hans aften indtil videre. Brassas. Ah, det er det rigtige tidspunkt at sende sådan en tre-point-scoring i. Og det er den rigtige måde at brokke sig over et måske forkert kald på. Det er at vise, at jeg kan altså noget rent spilmæssigt, i stedet for at åbne munden. Moritz bruger sin fysik godt og lægger to point i, og så er de altså foran med tre. Vi så lige billeder af Joe Benjamin, der er på vej på banen. Og så må vi se, om han kan holde kampen mod uden at lave en fejl. Lad os se, om han kan igen, Brassas. Tæt på. Men træerne vokser altså ikke ind i himlen her i Næstved. Flot dækket her, Mads Blok. Og den får han fat i der, Walker. Alex Murphy. Og så tager han lige... foden af gaspedalen der. Brassas, han vil gerne ind og lave point. Fejl dømt derinde på... jeg tror, det er på Mike Flowers. Det er det. Vi får også lige... det er helt langsomt gengivelse her. Så jeg lige, hvor hård dyst der er med kampen her. Og, så kan jeg lige reklamere for, at der er basketball igen i morgen i dit fjernsyn. Og det er på DK4 denne gang. Når de viser Aalborg Vikings, der hjemme tager imod BC Aarhus, og det er ligesom i dag kl. 19, at du kan følge den kamp. Og næste gang, vi på Kanal Sport sender direkte herfra, det er, når Sisus kvinder skal i aktion i Europacupen. Og det er næste onsdag kl. 19, at du kan følge dem mod russiske Chivakata. Tilbage til den her kamp, vi har endnu en gang Walker på straffekastlinjen, og endnu en gang kan han ikke sætte begge to i. Og det betyder altså, at Team Fone Estved stadigvæk er bagud med 2 her med 2 minutter og 46 sekunder tilbage på skuduret. Estved er blevet lidt større i sin lineup, og så er det altså vigtigt, at de får den ind under hver gang, de sætter et angreb op. Og ligeledes så skal man have hver eneste forsvarsrebound nu. Sisu skal ikke have lov til at få, der er 5 skridt her. Sisu skal ikke have lov til at få mere end en chance ad gangen. Og nu er der altså mulighed for at enten en udligning eller at komme foran for Næstveds vedkommende Drew Curl her, som vi har fået på banen igen. Ligesom Joe Benjamin, der render rundt med 4 fejl. Alex Murphy her, 6 sekunder tilbage på skuduret. Det bliver Joe Benjamin og et blok fra Mickey Dennis. Et vigtigt et fra Sisus vedkommende. Sådan der. Stil fra... Det virker nervøst i begge ender lige nu, synes jeg. Walker her, han virker ikke som en, der er nervøs, men... det er nogle dumme boldtab, der har været. Brassas inside. Murphy. Røder de 3 point. Uden held. Mickey Dennis. Han tager lige ro på det hele.
Og det er måske også det rigtige her for den rutinerede amerikaner på 34 år. Angrebsfejl dømt, ser det ud til. Nej, det er en forsvarsfejl. Det er en fejl på Brassers. Oh, ja, så er de altså også i holdproblemer. Og så er der blevet taget en timeout sat ud til for Næstveds vedkommende, deres sidste af slagsen. Vi ser den lige her igen, Brassers. Ah. Hans fødder står ikke helt stille. Hvis han havde været i position, så var der ikke nogen mulighed for, at det kunne være en anden angrebsfejl. Men det havde Brassers altså ikke. Han følger med Miki, og Miki er klog nok til at vide, at lige så snart han løfter fødderne, så angriber han, og så ved han, så trækker han fejlen. Vi ser altså billedet hernede fra Jeff Cortilla, der instruerer sine spillere. Og interessant at høre, hvad han måtte spekulere på lige nu, Jeff Cortilla dernede. Altså, det er kun to point, de er nede. Ja, men vigtigt er det, at Sisu har bolden, og Næstved har højst to boldbesiddelser tilbage. Og eftersom at Næstved er bagud med to point, det skal man jo altså satse på, at Sisu ikke scorer, og så skal Næstved være effektiv på begge sine angreb. Ja, her har vi altså billeder nede fra Sisu-lejren, som i den grad kæmper for at få hævet den her sejr hjem, som kan være medvirkende til, at de kan ende på en bedre slutplacering i grundspillet, end de gjorde sidste år, hvor de endte som nummer 5 og dermed mødte Horsens i en kvartfinale, hvor de endte med at blive slået ud 3-1. Det er altså målet i år for Sisu, at det ender lidt højere op og dermed få en lidt lettere start på slutspillet. Det samme ved Næstved også gerne, men det har ikke været den bedste start for deres vedkommende i år. Og det kræver altså, at de snart får nogle sejre, hvis de skal være med op, og det er rigtig sjovt her. Miki Dennis har vi på straffelinjen, to straffekast til ham, og Sisu foran med 2 point her med 1.5 minut igen. Der viser han rutinen, Miki Dennis. Iskold. Nummer 2 formår han dog ikke at sende i, og så har vi Næstved med mulighed for at få sendt en afslutning af sted her. 3 point. Joe Benjamin. 3 point her, så er vi fuldkommen lige med 1 minut og 17 sekunder igen. Og det er altså noget af et tidspunkt at hive sådan en op af hatten på. Det må vi sige, at det er det perfekte tidspunkt. Miki Dennis. Åh, hård fejl fra Mads Blok. Og det er faktisk hans første fejl. Lidt overraskende egentlig. Men Mads har spillet rigtig godt i kampen og stået pænt og flot. Og har fyldt og brugt hans krop rigtigt. Så får han altså en fejl. Man kan måske argumentere en lille smule imod, at det er lidt sent i kampen, at han får en fejl, eller han kunne godt have været en lille smule mere aggressiv. Miki Dennis sætter det første her. Lad os se, om han kan ramme nummer 2 også. Det vil i hvert fald give Sisu noget af en fordel her inden det sidste minut. Ej, der er... Dengang sætter han begge straffe. Jo Benjamin, det var ham, der leverede pointene sidst. De var i angreb med sin 3-point-scoring. Og lad os se, om det er ham, de går til igen. 12 sekunder tilbage på skuddet, Alex Murphy søger muligheder med Mads Blok. Ja. Og det bliver meget heldigt en Næstved-bold, det der. Noget fumlen dernede med den, og Mike Flowers kan altså ikke lige holde den. Lige nøjagtigt smider han den ud over. 6 sekunder tilbage på... Det bliver Joe Benjamin igen. Nej, han giver den videre. Og så... Det lykkedes altså ikke at få sendt et skud afsted, så det bliver Sisu bold. Der burde de måske have fået sendt et bedre skud afsted end Næstved. Altså 6 sekunder. Det er et okay tidsrum til at kunne få sendt en nogenlunde afslutning afsted på. Men ender altså med et rigtig, rigtig svært skud. Men Næstved har altså mulighed for at få i hvert fald et angreb mere. Men det kræver altså, at de får et stop nu. Damon Schmidt. Stærk rebound her. Nu skal de til at fejle. Ja, de fejler.
Michael Vincent her. Og det gør de simpelthen, fordi at, hvis de ikke gjorde det, så kunne Siso bare drible bolden i gulvet og lade tiden gå, og så ende med sejren. Men nu ser det for alvor svært ud for Næstved. Vincent her på straffelinjen, og skal i realiteten bare sætte et enkelt skud, og så den her kamp mere eller mindre lukket. Der kom det første. Ja, et point mere, så ser det rigtig sort ud. Men der er jo ikke noget, der er umuligt. Og 4 point op nu, altså. Det kræver 2 gange at have bolden for Næstved. Og så lige Jeff Cortilla uden for billedet være langt fra tilfreds med det. Altså, havde de bare været nede 3 point, så kunne de nøjes med en 3-points-scoring, men nu skal de altså have bolden 2 gange. Det kan jo statistisk set godt lade sig gøre at fyre en 3-point afsted, score på 3 point og blive fejlet i skudforsøget. Så får han også et 4-points-spil. Men det kan jo ikke lade sig lige. Lad os komme ned og høre nede ved Jan Mil Seko. They have ball here. So, if you don't have to do that, don't play for it. Guys, if you have to switch on back screen or something, talk and switch. If you are losing position, this match situation, or if they play one on one from the top, make foul, but the fourth shot. Send them again on sideline to play again. Hey, you want to make a foul even though? Everybody, I don't care. Og ja, det er også noget af det, du omtalte, Michael, som vi lige hørte dernede fra headcoach nede i sige ved Siso Almil Seko dernede, at han starter med at sige, at de må simpelthen ikke fejle, hvis der kommer et skud ud bagfra. Men hvad kunne du ellers høre ud fra timeouten dernede? Jeg kunne høre præcis, som du sagde, at der var en mission, og det var, uanset hvad, så må I ikke fejle. I må ikke fejle næstespilleren, om han har en fri træer, lad ham hellere skyde den. Fordi det betyder jo så, at Siso får bolden og kan holde på den. Vi har fået spillerne på banen nu her, og nu bliver det altså også interessant at se, hvordan i Næstved de vil håndtere det her. Altså, man må gå ud fra, at de vil starte med bare at få sendt en afslutning afsted inden for ikke alt for lang tid. Joe Benjamin. Ej, det var vist kampen, der blev lukket her. Ja, det må man sige. Jeg synes, det er lidt bemærkelsesværdigt at se, at man ikke engang i den her... Nej, det var som en Sisus Damon Smith, der fejlede her. Og dermed så han fejlede ud af kampen og må ikke spille de sidste 11 sekunder her. Men det var ved at sige, Jacob, det er, at Stian Mjøs har ikke engang sat ind her i de døende sekunder, hvor at lige netop hans ekspertise kunne blive brugt. Men jeg tror simpelthen, at han har ingen selvtillid lige i øjeblikket. Ingen selvtillid. Så fejler Mickey Dennis. Og det betyder jo, at Caleb Walker går til linjen, skyder 2 straffe, kommer ikke tættere end højst 61 point. Og jeg tror ikke, de er i... Jo, han kommer på linjen. Nå, han kommer på banen alligevel, Stian. Det kan virkelig lidt besynderligt nu her, hvor... De måske skulle satse på at kæmpe om angrebs rebounds, eller... Men lad os se, hvad meningen bag det er. Det var i hvert fald den forkerte, han vælger at brænde på. Så hellere score den første, brænde på den anden, tage rebound og smide ud til Stian, og så har vi en lige kamp. Men nu er det ikke mig, der er træner. Ah, han misser begge 2 der. Walker, så er det vist bare kosmetisk resten af tiden. Nu fejler de Mickey Dennis, som får 2 straffekast og kan bringe Siso foran med 6 point. Og jeg kan da også sige, at de fleste tilskuere allerede er begyndt at røre på sig nu her. De kan godt se, hvor det her det bærer hen af. Ah, det sidder han her, så tør jeg godt stå fast, at Siso de ender med at vinde den her kamp. Og hvorfor er det, at de ender med det her? Det gør de simpelthen, fordi at Næstved er for tamme. De smider alt for mange bolde væk.
Når Jeff han går ind og kigger på den her kamp igen, så bider han sig i underlæben hver eneste gang næste, fordi de har smidt bolden væk, og det har de gjort rigtig mange gange. Så han kommer altså til at træne næste gang med mange sår i underlæben. Meget symptomatisk for kampen, så altså ender det med en brandtræer fra Stian Myrs, der slet ikke havde tur i den i dag, og meget tilfredse spillere her fra SISU, og især Mickey Dennis og Damon Schmidt gjorde forskellen. Vi skal til at takke af her fra Næstvedhallerne og tilbage til vores studie i København. Vi siger farvel og på gensyn her, Michael Hansen og Jakob Prytz Hansen, og så ses vi til mere basketball her på Kanal Sport.